På Tulkæmpen er det ikke kun dommerne, der bedømmer jer. Konferencegæsterne giver også en pris. Gæsterne giver publikumsprisen til den gruppe, der har lavet det fedeste projekt. Gæsterne bedømmer jer kun på, hvad de ser. Så selv jer selv. Snak højt og tidligt, og vær sikker på, at I har styr på jeres ting. Hvem har det mest interessante produkt? Hvem kan vise deres produkt uden kun at bruge en computerskærm? Og hvem giver det bedst samlet indtryk? Sådan. Overvej alle de ting i jeres forberedelser. Tænk ud af boksen. Tænk ud af boksen. Tænk ud af boksen. Tænk ud af boksen.